Det er jo så Ibiza, Fyrst Romaché og så Vajagol. Den min kanadiske veninde, hun er meget forelsket i den, og da de taler fransk, hvor hun kommer fra, så siger hun, den hedder Isabella Lavoir. Men jeg tænker ikke lige, at jeg vil sælge den. Og her kan man virkelig se den måde, den her den afvikler på. Du kan næsten allerede fornemme, selvom den går lige lidt ned i tempo, jamen så de der bagben, de bliver bare ved med at arbejde. Der er en god motor på den her hest, og når man ligesom har set Vajagold, jamen så kan man faktisk godt lidt fornemme her, at det er lidt det samme. Og det var jo også en hest, der virkelig var stærk bag i til at eller er stærk bag i til ligesom at hele tiden skubbe af, og det gør bare, at du hele tiden kan komme nemmere hen til dine øvelser, du fornemmer ved Piaf Passage, du fornemmer ved at uddanne dem, så det her med, at du har motoren bagfra, der virker. Så den er god, Lone. Det var godt. Altså, jeg håber, jeg får nogle flere hopper på moren, fordi at, jeg kan ikke sælge den, før jeg har fået nogle flere hopper. Så mangler vi kun en enkelt hest, men hvilken en fristes jeg til at sige. Så nu skal vi se Total Hope og Isabel Fræse. Jeg kan i hvert fald se dem nede på banen. Så jeg tænker, Dennis og Katrine, hvis I så vil sige noget, vi kan lære noget af om den. Ja. Ja. Jamen jeg kan lige starte lidt, fordi at jeg tænker, det bliver jo en... Nu må vi se, om Katrine hun kommer til det OL der. Susanne ved, at vi kommer afsted, fordi at hun skal derned og dømme. Men jeg tænker, at det her det bliver jo en spændende hest at følge her. Og man ved jo aldrig med det her, men jeg tænker jo...